Hej med jer alle sammen, og velkommen til Metges World. Jeg vil lige høre jer lige en gang om, hvordan man egentlig tjener penge på YouTube. Jeg er blevet godkendt til at kunne tjene penge på mine videoer her den 8. juni, og har fået en masse visningstimer og visninger. Jeg kan vise jer det lige om et øjeblik her, fordi så skal jeg lige høre jer om, hvad er det, der går galt for mig, når jeg har så mange visninger, men ikke for nogen indtjening. I kan lige prøve at se her. Jeg har haft 30.500 visningstimer, eller ikke visningstimer, men visninger på min video. Og jeg startede 8. juni, så det undrer mig lidt, at hvis man kigger på det estimerede indtægt, at den er 5,15 kr, så hvordan kan det så lade sig gøre, at den startede højere, men den er faldet? Og selvom jeg har haft det her mange tusind visninger, så er det ligesom om, at den bliver ved med at falde til estimeret indtægt. Det har jeg ligesom ikke rigtig svaret på, men jeg kunne godt tænke mig at få svaret fra jer. Hvis I har et bud, eller hvis I har en rigtig god forklaring på det, så vil jeg blive rigtig, rigtig glad for ligesom at få den her information fra jer af. Det kunne være rigtig, rigtig rart at få den. Så hvis I kunne skrive det i en kommentarfelt, eller give den en like, og måske også skrive i kommentarfeltet om, hvad er det, jeg gør forkert, hvis jeg overhovedet gør noget forkert. Det er jo ikke til at vide, men det vil jeg egentlig godt lige have en forklaring på, og hvis du kan hjælpe mig med det, så vil jeg blive rigtig, rigtig glad. Håber at høre fra dig. Hej hej, vi ses.